I sidste uge, der fik vi endelig en banger draft. Den bedste draft, vi overhovedet har haft i FIFA 23, og vi endte selvfølgelig også med at gå hele vejen og tjent. Vi startede med 140, og nu har vi 144, så vi tjente 4.000 coins på det. Det er lige den del, der godt lige... Den må godt lige blive ændret, fordi det går ikke stærkt med indtjeningen, pt. Men ja, vi pakkede der, og så pakkede en masse andre kontrakter, som så ikke formåede at sælge. Sådan er det, men lille layout, det hjælper trods alt. Men der er en måde, som burde generere os en mere sikker profit, fordi vi har nemlig 3 draft tokens, som vi har fået igennem målsætninger. Og det er ikke noget, jeg har gjort mig fortjent til, det er simpelthen noget, jeg bare automatisk har fået. Og der var så alle fået det, og jeg spurgte, skal jeg bruge de her tokens? Jeg gjorde det ikke i sidste uge. Kommentarerne, jeg tror ikke rigtigt, der er nogen, der skriver, at jeg ikke må bruge dem. Alle siger faktisk, at jeg skal bruge de der tokens, hvilket sparer os op imod 45.000 coins over de næste 3 episoder. Spændende, hvad vi kan gøre med det. Så ja, big up til jer, smid en kommentar, og selvfølgelig også til alle jer, der liker uge efter uge. I er the real MVP's. Og lad os se, om vi kan få en MVP, den er draft, og lad os se, om vi kan vinde den. Let's go. Jeg er i det der mindset, hvor jeg skal bygge sådan en draft, hvor man skal have sådan gode spillere, men jeg skal også vinde den. Så jeg kigger ned her på center forward, men jeg kan ikke engang lide formationen. Jeg synes faktisk, den er decent, 4-3-2-1. Så lad os gå med den. Vi har kørt så meget 4-4-2. 4-3-3 har været lidt on and off, men den her er okay. Så lad os se også, der er center forward. Så man kan jo passende have fået sig noget Pelé og Hulle. Det kan selvfølgelig stadig nås. Jeg tænker, at vi tager Pires, han har faktisk har skiller. Kan sagtens spille ind i det, der sender forward order. Men det har jeg vist prøvet, han skulle også være ret god. Benz, det kommer ikke til at ske. Team of the year, Benz, måske? Nej. Darwin. Så tager vi Gabriel Jesus. Og nu til de 2 vigtigste pladser, vil jeg næsten mene, for der skal komme nogle gode spillere. Benz, okay, færdig. Nkunku er sikker. Jeg ved ikke, jo, han er nok bedre. Den er faktisk ikke engang nem, men jeg tror faktisk, jeg går med Benzema. Det er bare, det er different court. Altså, det er det 97 rated, hans skud. Nkunku hurtigt har fast og skills og alt det der. Men jeg tænker, vi får en anden fast og skills, vi kan hygge os med i form af måske Pelé. Så lidt et gamble vil nogen mene at tage Benzema, men vi gør det, og så får vi lige Pelé her. Okay, vi får hul lidt. Så er det måske faktisk givet mere mening at tage Nkunku. Det er også lige meget, okay? Det her, det er kun episode... Er det 20? Jubilæum, hallo. Vi skal nok nå at prøve en masse forskellige kort. Jeg tror, at vi har haft en Kungo. Jeg tror, at vi har haft Benz. Så vi tager ham, og så tager vi forhåbentlig noget fransk. Men er det Tolisso, jeg er ude efter Ødegård? Barellas nye kort har været fedt. Det er faktisk en Merino. Jeg synes, der har det bedste kort. Han linker også lidt til Benz samme liga. Det var 1,89. Det er da et godt kort. Det er ikke rigtigt. Jeg ved godt, det findes, men jeg har aldrig rigtig set det før. Nå, vi tager det. Mere eller liga. Kom med det. Sabitzer. Ellers tak. For Kim, for Kim, så tager vi Jordan her. Venstre bak, Jordi Alba, måske? Nej. Altså, vi får kort, der længere, men det er jo ikke specielt godt, det her. Pedraza. Piqué har special kort. Det er ikke helt det, vi søger. Godfrey eller Guehi, så tager man Mark. Gør vi ikke det? Jo, vi tager en Guehi ned til forsvaret. Og ikke rigtig noget der, der giver mening. Herover der er noget, der giver mening. Come on! Miltau. Ja, jeg ved godt, Koulibaly, han er også god og sådan noget, men nej. Jeg ved, vi har lidt prim. Men vi tager selvfølgelig Militao til vores Karim Benzema. Så er der fuld kæmpe på dem. Og han linker faktisk også til Jesus, det var mig med Brasilien. Det er godt det her. Det kører bang. Nah, nu er I onde. Fordi Cavaral giver så god mening kæmpemæssigt. Men Hakimi, han er different. Han er virkelig, virkelig god. Cavaral er også fint, ikke det? Men han er ikke Hakimi. Jeg tror faktisk oprigtigt, at jeg tager Hakimi. Og så må jeg indskifte ham. Fordi i den her formation, så kan han snilt spille midtbanen. Altså det kan han virkelig. Så 100% dumt. Men jeg synes allerede nu, der har vi så gode spillere. Vi har Militao i forsvaret. Hullet Benz i offensiven. Og hvis jeg så får Hakimi på midtbanen. Gør så, at jeg sætter Hullet ned. Altså så skal det nok gå. Så gør vi, at Kæmmen ikke er der helt. Det er okay. Vi er her, der får vi Edwin. Han giver ikke noget til nogen. Men jeg tænker, vi tager ham. Fordi vi har lidt for meget fra den spanske. Hvis der er fejl. Hvis vi legit kunne have fået Donnarumma, havde det faktisk været gave. Men det gør vi ikke. Fandt der også en bankerkeeper. 91 vurdering. Kun 22 Kæmmen. Ja. Hvis jeg var i gang med at bygge en 100... Hvad er det? 24? Så bevarer sig. Jo, så havde jeg da nok gået med Cavaral. Selvfølgelig havde jeg det. Men det er jeg ikke. Hallo. Jamen, det er jo en kæmpe gave. Alaba. Jeg kan også vente med at spille draften, så hans kort bliver upgradet. Det gør jeg dog ikke. Han er sikret på 90, efter han slog netop Van Dijk på Anfield. Jeg tager ikke Van Dijk. Nej, vi tager selvfølgelig David Alaba til det her realhold, vi kan med bygge. Bang plus 3. Det er virkelig godt. Hvis jeg var 124 her. Eller, prøv at tænke, hvis jeg... Nu tog vi så selv. Vi kan lige så godt tage ham lige meget. Eller hvad? På en måde, nu er jeg også lidt interesseret. Det med det der, prøv at tænke, hvis jeg fik 91 vurdering med 30 Kim, og jeg har Kimi inde på 0 som den eneste, så kommer jeg nok til at æve mig, jeg ikke tog Cabral. Det er derfor sådan, skal jeg tage Kim Bembe, og så satse på, at jeg kan bruge ham til Kimi, men jeg har allerede 2 banger centerbacks, så jeg tror faktisk, jeg vil lige se, hvad vi kan gøre med den rating her. Vi tager Trent. Stadigvæk, vi vil også have noget, der linker. Man kan sige, nu kan han ikke starte inden Gomez, ellers er der Liga, så selvfølgelig taget ham. Vi tager
Kevin De Bruyne, som selvfølgelig kommer til at spille. Kan vi ikke smide dem ind? Giver ikke plus til Jesus? Ingenting? Nej, okay, fair nok. Jamen, så kører vi bare videre. Det ser virkelig godt ud, det her. Altså sådan ratingmæssigt, tager man også bare højst rated her, eller hvad? Der er ikke rigtig noget, der kommer ind. Så tager vi Plata. Ej, okay, vi er kun bare 90. Hvis vi var på 91, så havde det været sådan lidt mere kunne være spændende. Ej, Raspadorius kort gad faktisk at prøve hans nye. Men jeg føler ikke rigtig det der Jesus. Det må jeg indrømme. Altså, jeg ved faktisk ikke helt, hvad jeg gør. Jeg vil faktisk gerne have en ny højreback. Jeg føler ikke rigtig for at bruge Trent, og jeg vil gerne bruge Kimi på midtbanen. Men det kan stadig nås. De her pladser, de plejer altså at være gode. Så kunne Guehi spille derude, hvis jeg vil have Militao derude, og så Guehi i forsvaret. Jeg prøver bare at tænke. Jeg gider ikke bruge Trent derude. Jeg vil helst gerne have Kimi på midtbanen, tror jeg. Her der. Damn, det virker. Men det er altså også en upgrade på venstre bak. Nu skal jeg lige tænke, fordi hvad har han? Han er 4-5, han ikke? Jo, han er 4-5. Det er et fedt kort. Det er et virkelig fedt kort. Men Captain Villa, det er jo i hvert fald, igen, hans hero havde været nemmere, men det er en stor opgave. Jeg synes ikke, vores bak er ret god lige nu, vores venstre bak. Og jeg synes allerede, Perez kan jo godt komme ind, og så begynder den allerede at se okay ud. Så jo, vi tager Captain Villa så op på den venstre bak. Det betyder ikke, at jeg stadig ikke vil have hans kort, skal det siges. Og vi er alligevel nede 89. Nå, vi kører bare. Jabbi. Så er vi Rati for rating. Kan vi smide ind, som vi lige kan lave snigeren op af. Vi er tilbage på 90. Come on. 3 stykker tilbage. Griezmann. Ja, i stedet for her. Og stadig 90. Vi er også et stykke fra at kæmpe med sig alligevel. Kom, og Kutcher. Kan han bruges på nogen måde? Bare hvis jeg nu satte hullet ned, så kørte hullet. Jeg tror måske faktisk, jeg kommer til at bruge Hakimi på bakken. Hvis jeg skal være helt ærlig. For jeg ved ikke, jeg også gerne have Perez ind. Den er lidt svær. Jeg tager Kutcher. Når han lå sidst, så tager vi næst sidste. Eller sidste spiller. Som bliver interessant. Ham har jeg ikke prøvet, og jeg tror, han er god. Ja, vi tager ikke Cantona. Det er så nok en opgivet for Jesus, og det betyder i hvert fald også, at Hullet skal ned og spille midtbane. Men det har jeg jo sådan set også okay med. Han har virkelig god midtbane. Så en lille æg som den sidste. Kan vi nærme os? Goddammit. Vi får faktisk... Oh, wow. Vi får faktisk 91 vurdering. Med Hakimi på 0 kamp. Og De Bruyne. Hvad nu hvis jeg sætter Verratti ind? Hvad sker der så? Plus 2 kun. Ah, okay. Hvad nu hvis jeg havde fået Mbappé og Donnarumma? Så tror jeg faktisk, den havde været der. For det har alle ikke. Jo, alle har fuld kamp. Og så undtagen de der 3 der, som jeg lige gerne vil have erstattet. Oh well, der kan man bare se igen. Fremragende draft. Men ja, vi tager lige en træner og ser lige, hvad vi kan gøre. Og så finder jeg lige ud af, hvordan vi stiller op. Er der noget fransk liga? Hvad? Er det Indien? Forhåbentlig, eller Indonesien, lige meget hvad. Saudi-Arabien, jeg har ikke Ronaldo. Ja, spansk hit, vi tager Ruby og bygger en 117 rated, som i sig selv ligger fremragende, men 91 vurdering. Og hvad gør vi så? Jamen, det er heldigvis meget lige til. Vi sætter Cantona ind i stedet for Jesus og smider ham derop. Det kan godt være, det bytter, så måske får Benz ind i midten, og så Cantona derud. Så Perez tager vi ind i stedet for Verratti, og så bytter vi så Perez og Hullet. Og til sidst De Bruyne direkte ind i stedet for Michael Jordan her. Og så kan det være senere, hvis vi mangler noget mere offensivt, og Kutcher kan spille midtbanen. Guehi Kuri ind, og så måske få Hakimi på midtbanen. Sådan eller andet. Lige nu der er fint tilfreds. Jeg synes, det ser godt ud, både defensivt og offensivt. Så kan vi vinde? Og så finder det. Jeg tænker ikke, det kun er mig, der har en god draft. Så kom med det. Hvad starter vi med? Okay, Maldini, det er okay. Spændende offensiv. To kort der, ingen jeg havde at møde, men fair. Han quitter, simpelthen super. Det var altså hold, det kunne jeg nok godt slå, og sådan er det. Jamen så prøver vi igen. Hvad siger vi? Nok en bedre målmand. Ikke meget, men bedre. Decent forsvar, midtbane, plads til forbedring, angrebet, plads til forbedring. Okay, det igen. Vores er med længder bedre. Og det er en mand, der er så stille. Åh, jeg troede, at han ville give free win, men du er færdig med det hold, så det, lige før det er det samme. God bold, og Jesus! Og så står den ellers 1-0. Gabriel Jesus, han ringer efter budskiftninger. Blandt andet ham selv. Og ved du hvad, du får den. Men skal han lige køre 1-2? Benzema, Cantona, den franske connection. Rykker han lige keeper? Jeg tror, hvad han gjorde. Fair nok. Ej, har jeg hullet på hjørnet? Det kommer jeg til at have. Vi tager den kort, og det kan jeg ikke engang finde ud af. Derfor vil jeg ikke have hullet på hjørnet. Overlap, så Hakimi. Brug pacen, Hakimi. Benz ude. Eller keeper ude. Plads til Benz. Ja. Så meget plads skal du ikke give til Timothy og Benzema. Så sparker han dem ind. Keeper ude. Benz. Et træk, og så er den der. Jamen altså, man skulle tro noget af Alisson på mål. Karim, the dream, gør det til 3-0. Plads ned bag. Cutbacket og Benzema. Så kommer hat-tricket. 4-0, og så gider han altså ikke mere. God start for drengene, og især Karim Benzema, der lavede 3 mål. Jeg gætter på, at vi får lidt mere modstand i anden runde. Jeg håber ikke, det bliver serverne, men at vi rent faktisk får en modstander. Kommer der, super. En lille tysker. Okay, har alle bare dårlige målmænd undtagen mig? God midtbane. Angrebet, god kanter, jeg ved ikke helt med Zlatan, ham burde jeg godt kunne klare. Jesus, det er godt lavet, Jesus. Det er godt lavet, Jesus, han er jo brandvarm. Forresten den der sidste hullet. Kigger lige efter Nell. Nej, men det lignede det. Vi oversatte sig. Heldigvis, så har jeg bare sådan et forsvar, der kan tillade det. Nu har han selvfølgelig også Zlatan. Men Alaba, Militao, altså hold op et centerbackpar alligevel. De har så meget fart. Lukke ned. Ej, det er godt nok dårligt forspil. Edwin redder mig, tak for det. I to omgange.
Og en bold for militært. Offside. Vi holder den. Vi får den spillet tilbage. Men kan vi lige værdsætte, at det er min centerback, der lægger sådan en bold, og så ender den op hos Root. Det her holder godt. Det her hold, det er virkelig, virkelig, virkelig godt. Ja, han spiller også. Deason, ham her. Det er godt taget. Jeg bliver reddet af Edwin igen. Ah, for meget. Det, okay, fair nok. Han er ikke dårlig, så der er lidt mere modstand fra ham. Det, ham i første runde var heller ikke så god. Vel på løbet. Så skal vi have ham med igen. Kommer der. Nej, så giver du frisparket. Jeg tror godt, jeg kunne nå dem der. Er klar? Det her virker 110%. Bang. Afsted. Det er også, var det Captain Villa, der stod derinde? Ellers så var den der. 100%. Og der kommer overlappet. Og cutbacket. Og en gang til. Cantona. Ja, vi har ikke set meget til Erik, men han stepper op i dag. Eller den der kamp i hvert fald. Han er også faktisk der skiller. Det skal vel også udnyttet på et tidspunkt. Han kører i tårn her. Eller hvad? Jo, han får den. Root får den ikke. Det gør Benz. Bang. Og så langt hjørne. Du kan ikke. Det er faktisk vildt, hvor god Benzema er. Du kan bare ikke stoppe ham. Han er både hurtig, teknisk, og han spark vanvittigt. 3-1 rage quit og semifinaltid. Nå, semifinaltid. En lille englænder. En Donnarumma. Stærk forsvar. Hulledinho, Benz. Og hvem? Eusebio. Ja, okay. Og så information, jeg også havde med. Fair nok. Op på Benz. Og han er også stærk, så han er sådan svær at skubbe af bolden. Så vi kan få nogle kombinationer i gang. Op her. Hullet. Lang hjørne. Ja, han er. Jeg tror, han har defensivt mindet ham her. Så vil han rigtig gerne køre kontra. Det er lige den vibe, jeg får. Godt, jeg har Militao dernede. Og det er en god bold. Ind på kroppen. Militao kommer godt tilbage. Der er vi heldige. Og igen, vi skal bruge vores centervaks pace, og det gør vi. Vi kan faktisk tillade os at stå vildt højt. Og han kan bare køre på de omstillinger. Det kan godt være, det går galt på et eller andet tidspunkt, men lige nu, der går det fint. Pas på. Nej, keeper, rejst op. Du kan ikke ligge ned. Vi er heldige. Og jeg tager det. Nej. Han greener den også. Han er god, ham her. Nu får vi heldigvis vores friske spillere ind, men Benzema, han tager hovedrollen den her draft for begge hold, åbenbart. Klasse. Benz. Kom nu, venstrebenet. Ryk keeperen. Det behøver han ikke engang gøre. Wow, jeg synes, han kan faktisk få den igennem der. Benzema, gør det igen. Han er god til at time de her. Så hvad gør vi? Vi panikker, og så begår vi forhåbentlig bare ikke et strafspark eller giver ham et mål. Kan vi ikke lige aftale det? Det er igen tålmodighed. Jeg synes, jeg lukker ham ned. Jeg synes virkelig, jeg lukker ham ned der. Jeg synes nok, han får et skud. Og så er det kort hjørne. Med igen. Karim. Find pladsen. Benzema. Det er godt lavet. Benzema langt hjørne. I den takling der igen. Goddammit. Militao. Se den. Se Benzema. Og så se Cantona. Man har virkelig ikke set specielt meget til Cantona. Der var chancen ellers. Dinho skal ikke kunne løbe for Hakimi. Ikke med bolden. Var der meget plads til Eusebio. Nej. Igen. Jeg stiller mig ind foran ham. Hvordan kan I? Jeg ved ikke, hvordan han kan sparke dem der ind, han har sparket ind. Og igen, jeg stiller mig foran ham, så den må ikke kunne gå sådan forbi mig eller igennem mig. Men det gør den. 3. Han er virkelig god, ham her. Why? Så, plads, Root, videre, Benz. Jeg vil ikke gerne have sluppet den. Vi kører den. Der, hun er langt hjørne. Så han spiller os der bare i vejen, men mine, de fylder bare ingenting. Og nu er han ellers bare afsted igen. Det er Benzema-kort der. Det er godt. Det er det virkelig. Plads. Hullet. Afsted. Afsted, hullet. Afsted. Det var en tackling, men please returbolden. Vi nærmer os i det mindste, men vi skal snart score. Skal vi virkelig have nogle løb. Gerne noget bredt noget. Og jeg kan ikke engang spille igennem ham lige nu. Please, Militao. Og igen, de afleveringer der, de lå der også sådan nogenlunde i første halvleg. Og generelt var de to første runder. Men lige nu, der kan jeg knap nok komme herop på den her del af banen. Og når jeg er heroppe, skal der ikke rigtig det store. Videre, hullet, tilbage. Og så mister jeg den. Jeg skal snart have en scoring, og han skal sjovt nok ikke score mere. Score heller ikke. Ja, der er kvarter tilbage, og jeg kan nærmest ikke komme op på hans banehalvdel lige nu. Det er jo sådan lidt kritisk. Jeg kan ikke engang få den ud af mit eget felt. Videre, Benz. Dårligt touch. Det er endda normalt, Mascherano. Han er faktisk den dårligste på banen. 10 minutter tilbage. Altså, det er 100% fair. Altså, han er bedre end mig, ham her. Men goddammit. Jeg troede lige, vi kunne bare kunne cruise igennem til en ny draftsejr, men sådan skulle det ikke være. Altså, hans pres er jo også bare next level. Nu ved jeg godt, får jeg den her. Og så skal jeg kunne sende den dybt, og det gør vi. Og så rykker vi ikke keeper. Okay, spændende 5 minutter, og der er faktisk chance her. Vi prøver, jeg ved ikke, hvad det der ultraoffensiv det gør. Prøver noget hold pres, noget sidefælde, og så skal vi, den skal bare have hele armen. Please, Cantona! Det er bare, jeg beder bare med lille ballhuller at scoop. Jeg når en halv ballhuller nærmest. Vi læser den. Nej, Kiwi, hvordan kan jeg ikke tæmme den der? Der var ingen fart i. Come on, lige det sidste. Så vi kan lukke ham ind af sidefælde, et eller andet. Presse igen. Plads på midten. Plads. Ikke være offside. Hullet. Come on. Jeg er legit comeback kongen, mand. Fair.
Er der, altså virkelig, efter 80 minutter, hvor jeg siger, det gik, han havde fuldt fortjent at vinde, og jeg kunne nærmest ikke komme op på hans bane en halvdel. Scorer 2 mål i sidste 10 min. Det er den Aston Villa-kamp den anden dag, der har bare givet mig blod på tanden. Alting kan ske i fodbold. 3-3, let's go. Og så er det forlænget spilletid, og så er spørgsmålet, hvad gør jeg nu? Kan jeg skifte mere ud? Det kan jeg jo næsten ikke engang. Jo, det kan jeg godt. Jeg kan skifte en, men gider jeg det? Nu skal det være Kort i stedet for Cantona. Jeg synes ikke rigtig, han gør så meget. Det her det er ultra offensiv. Eller offensiv, ja, nemmere det. Men nu jeg spiller, kommer til at spille balanceret. Jeg beholder det som det er, det er okay. Ej, men så er det da heldigt, for det er Hullet, der sparker den ind. Jeg satte den jo bare på ultra offensiv, uden at vide, hvad der vil ske. Og så ender det med, at det er Hullet, der får den, fordi det er jo der, han starter kampen. Nej. Jeg kan ikke lide det her. Jeg kan ikke lide det her med at tackle og ikke få den. Og du er tilbage til ham og sådan noget. Jeg bryder mig ikke om det. Jeg synes altid, det ender galt. Jeg synes faktisk, det er præcis sådan, han scorede alle hans mål. Læser bolden, får den ikke, ind i feltet. Og så ind, og så tilbage. Og så er der plads. Benz! Come on! Karim the Dream gør det! Og 4-3, hvor er du vanvittig, Benzema. Hvor er du vanvittig? Jeg tænker ikke, han quitter på den. Jeg tænker bare, han skifter lidt offensivt ind. Det er der rigtig meget tid til. Jeg skal have den her bold. Jeg skal have den, Alaba. Du er en stjerne, du er. Videre. Bare løb med, Alaba. Ved du hvad, du har næsten fortjent en scoring. Du får den. Nej! De Brøgne, hvorfor kan du ikke aflevere? Hvad er sådan en sekund til at tog dig? Nej, du forsvarer heller ikke så godt. Men du kommer tilbage. Benzema. Det er, før du er færdig, det er godt spillet, men goddammit, mand. Jeg vil have den sidste scoring for meget. De Brøgne, den skal du kunne lægge, jo. Den var virkelig ikke svær. Og nu er momentum bare skiftet. Nej. Nej. Ind med kroppen. Igen, jeg kan ikke få de der anden bolde der. Læser spillet. Flyver lige igennem. Jeg troede lige, den der ville gå ind. Nej, det mener du ikke. Umuligt, du ikke kunne sparke længere. Det er godt taget. Der er så meget plads, hvis de kan slå den aflevering der. Og så kan jeg køre kontra. Og i stedet for, så gør han det der. Vi skal lige til de straffe. Okay. Ja, men hvis der er noget, den her draft manglede, så var det da bare en straffe for konkurrence. Skal vi se. Benz. Et sted, den skal hen. Jeg parer til venstre, men fair nok. Hvorfor? Jeg parer legit til venstre. Og klar, så tager jeg ikke den der. Fanden, så har du heller så lang arm. Jamen, så parer jeg noget tidligere. Hullet. Ja, okay. Jeg parer også meget sent, men nu fordi jeg ser, at han vil gøre noget. Hvis man kigger rigtig meget til den højre side. Ja. Igen, jeg gætter rigtig 2 ud af 2 gange, men jeg skal jo tage skridtet inden. Det Brøgne. Ja, han har læst. Det er det, jeg venter på, at de laver det der udfald. Så han kigger vildt meget til højre. Så prøver vi at tage skridtet til højre, og så sparker han i midten. GG! Jeg havde ikke fortjent at tabe det der. Hvorfor ikke efter forlænget spilletid? Det synes jeg ikke, jeg havde. Han tager også den der, ja. Straffe, den var bare ikke lige min ven der, desværre. Fed kamp, det vil jeg så sige. Fed kamp, lidt ærgerligt, at jeg skal tabe. Og så i straffe, det er jo altid nederen, kan man sige. Men der var lige lidt for mange små ting, der gik galt i løbet af kampen. Jeg ved ikke, om det var træthed at spille den rolle eller sådan noget, men it is what it is. Vi tager et L semifinalen, så man kan så sige, vi brugte ikke coins. Det gjorde vi ikke, så vi har åbenbart noget møntbonus kørende. Men fordi I har sagt, at vi bare skal køre poletter, så det næste 2 episoder oveni, det er bare ren og skær bonus. Jeg vil gerne have vundet. Kan det vunde den her draft? Men lad os se, hvad får vi? En 7,5K pakke. Der får vi Borden. No, en rare. Det er noget. Kan ikke få nogle Real Madrid-kort? De går for vildt meget lige nu. Det gør altså ikke. Men jeg prøver at sælge det, jeg kan. Possession modifier, det burde sælge det. Ja. Hvad var den anden? Var den 15K? Ja, okay. Så en 7,5 og 15K for semifinalen, det er måske meget færre. Får vi noget? 83+. Come on. England. Angriber, var de? Ja, 85. Wow. De er 11-12K, er de ikke det? Ikke nogen reelle kort, vel? Men jeg tror faktisk, det er 10K plus. Jeg går ikke ud fra, at vi er oppe i 17. Det er 86 priserne. Hvorfor? Der er virkelig en, der har masse listet Jamie Vardy. Altså, hvordan det er overhovedet muligt? Vi skulle få 13 sider hen. Jo, det er cirka 11K. Det er fint. Og resten kan måske også sælge for en lille smule kontrakter, drivkraft. Det burde være okay. Med det, så vil jeg til vej sende på en draft, hvor vi ryger desværre ud i straffe, men jeg synes ikke, det var meget sjovt draft at spille. Jeg kan godt lide den formation, den er begyndt at vokse på mig. Gens Gruppe sine chancer selvfølgelig, det bliver jeg nødt til. Definitivt koster mig for meget. Men Benzema er verdensklasse, så ikke noget der. Så hvis I synes, den her episode er verdensklasse, smid et stort like, subscribe hvis I er ny, og ses vi igen næste gang.